Spider-Gris. Wow, one Og shot. ting som en Spider-Gris gør. Kan han svinge? Nej, han kan ej. Og han er en Spider-Gris. Pas på! For nu kommer Spider-Gris. Og jeg vil komme til en video, så er vi inde på Pixelmon. Og jeg har... Der skal nok ligge. Yay! Ja, og jeg skal lige finde ud af at trykke på den rigtige knap. Sådan der. Og jeg har min dejlige Pokémon her. Og der skal nok ligge link til moddet, og Ja. måske til en video med, hvordan man gør det med Robin Kaja, hvis I kender ham. Prøv at se, jeg kan lige vise min Pokémon. Jeg har en Slowpoke og en Slowpoke. Ja, selvfølgelig. Nu har jeg en sådan en her. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal udtale, men jeg kalder ham bare Champ. Ja, vi har spillet lidt herinde. Ja, det er nok også derfor, jeg er fuld Pokémon. Men jeg har også bare og serveren hedder Pokémon CD, kan jeg sige. Og så har jeg den her. Der. Ups, jeg har gjort det igen. Sådan der. Jeg har den her bjørn her. Racing, tror jeg. Og så har jeg min dejlige Gyarados. Den er så dejlig. Ja, det var mit hold. Så tager jeg lige ind igen. Jeg beklager mig, hvis min sounds er højt. Jeg kan lige prøve at skrue lidt ned. Og det er også derfor, vi har alle de her Ultra Balls, Johannes. Jeg har ikke lige mine fremme lige nu. Så nu har jeg skruet ned på alt, så det... I kan også lige få lov til at se mine Pokéballs lige om lidt. Det er dem her. Ja, jeg har lidt, ikke så mange, men så har vi også penge med. Ikke så mange, men har den med. Og jeg har prøvet en ret rift herinde. Jeg fandt shiny her, lige præcis her. En shiny Fearow. Og så dræber jeg den. Jeg fucking dræber den, for den gad ikke gå ind i en Pokéball. Så det var ret nederen. Men jeg skal få udviklet den her til en Slowbro, som den hedder. Så I kan også lige se min bedste angreb. Jeg har ret gode angreb til min Gyarados og min Charizard. Så hvis I synes, hvis I har en idé til, hvad den skal hedde, så må I gerne skrive det, mine Pokémons. Det var dejligt. Jeg tror lige, jeg røg ud. Røg ud. Nej, intet. Wow, det tror jeg, vi kigger for Flyhale. Det var ikke den, jeg skulle bruge. Jeg tror, det er ikke så slemt, jeg er inde lige om 2 sekunder. Lige se, jeg har den her Ice Fang her. Altså. Nej, jeg er inde igen. Det er rigtig godt. Min Slowpoke mangler 7 level sådan op. Og jeg må meget gerne donere Pokéballs, fordi det er noget, vi ikke har særlig meget af, hvis I har mange. Nej, Pokéballs, det har vi ikke så mange af. Men jeg har faktisk 3 Star-Pokémons. Så... Ja, og jeg gav dig en, og så gav din anden bror dig en, som han gav mig, så jeg skulle give videre. Ja. Men i hvert fald, vi har spillet ret meget herinde i dag, så det er cirka for det 13-14 tiden til nu. Ja. Yeah. Så vi har været okay. Han begyndte herinde i går. I går. Og det har bare været rigtig sjovt. Jeg synes, det er en rigtig fed server. I burde også join. Hvis I selvfølgelig får moddet, men moddet er det hele der download. Men det kan godt lagge noget, hvis I ikke har en god nok computer til det. Og jeg må gerne til BA, fordi over ved os, der er der sådan cirka omkring for de der 30 Pokémoner, og så opad. Ja, der er altså ikke op til 50, men... Jo, nogle gange så kan man finde en 60'er, en level 60'er. Der omkring, det kan man faktisk alle steder, men... Jeg har lige fundet en slange. Den er ikke udviklet, den 32, jeg kan lige one-shot med min. Jeg beklager meget, hvis det er meget mørkt til, men jeg skal altså lige herned. Sådan så blev den one-shottet. Der er ikke rigtig night vision, så det er ret træls. Og I behøver sikkert bruge jeres potions, det er mere inde i selve kampen. Ja. Den kamp, jeg havde tidligere, hvor irriterende jeg healede bare mig hele tiden op med den der bjørn. Ja, det er også træls. Men i slutningen af episoden, der tror jeg også, vi tager en lille fight. Ja, og der vil jeg altså lige vise den. Hvordan man healer. Og det er et angreb. Nogle bjørn har det ikke, så I skal være heldige med, at I har det.
Ja, hvis jeg har det, så er I bare heldige. Fordi min har den nemlig ikke. Min har den nemlig ikke, og den er samme level og det hele. Ja, vi har den samme Pokémon, og det er den samme level. Ja. Jeg prøver at tjekke, om jeg optager. Det gør jeg sgu. Det var fint. Lige for en sikker skyld, til at man faktisk gør det. Så behøver man ikke at sidde ligesom laptop altid. Nej, jeg er virkelig uheldig ved at bite. Ej, optager du ikke? Nej! Nej, en fed Pokémon. Ja, så skal Jo, jeg sidder optager. Okay, gør du det nu? Ja, det har jeg gjort lidt tid. Jeg skulle bare lige tjekke, om jeg gjorde. Det gør jeg. Ja, men det er stadigvæk en rigtig fed server, I burde join. Ja, hvis I har... Og der er nogle caver, hvor I kan være heldige at finde rigtig gode ting, så hvis I klikker på et skilt. Og nogle gange dropper den i Pokémon. Det har vi lige prøvet i dag. Hvad for noget? Jeg startede herinde i dag. Nå ja, der var faktisk en, der droppede noget, ja. Og han havde bare også en masterboard. Og det er ret sjældent herinde. Masterboards, det er ret sjældent. Ja, og vel... Nej, mand, jeg det er rigtig lækkert, at jeg bare kan hele min bjørn, fordi det gør dig rigtig irriteret. Ja, men altså også, den healer ikke bare sådan, den sover selvfølgelig også, ellers så vil det være mega unfair. Så vil det overpowered. Ja. Ja, men hvis jeg så har dræbt den Pokémon, som du har, som kan få den til at sove, så var det mega sådan. Den Mester Mime, den kan I da aldrig få, den er bare røv. Johannes, der er en... Hvor fanden har du Mester Mime, din lille? Ja, det er virkelig dumt, den skat, det er ikke skide. Og jeg er virkelig glad for i det her område, hvor vi er, der omkring, der fra level 30 så opad. Ja, og jeg beklager mig, hvis det er meget mørkt, fordi jeg sidder inde i den der grotte der. Så er du inde i grotten. Så kan jeg det lige. Og ja, der er ikke monstre med, hvis I skulle spørge om det. Der er heller ikke nogen grund til at have monstre med inde på en pixel, men der er monstre nok. Og der kom han. Yay! Nu. Hey! Okay, så kan jeg lige trykke, så skal vi lige... det kan vi så ikke mere. Du kan lige se, at der kommer der. Jeg tror lige, jeg går lige om lidt 4 minutter. Fuck, der er en herinde. Skal jeg dræbe sådan en? Skal vi lige dræbe sådan en, ja? Der tror jeg, vi bruger vores blasters. Der er han. Sådan der. Nu er jeg kæmper mod den skulle jeg have. Skal vi have sådan en? Ja. Der er masser af dem herinde. Jeg skal have en af de der gigantiske. Så skal jeg escapede fra den. Ja. Og han har også en masse af followers. Du kan også lige vise sin Pokémon tilbage efter. Ej, jeg beklager meget, hvis det er mega mørkt, Sofia. Hvorfor kan jeg ikke? Du skal ramme den herop, Skal man ramme den derovre? Er ikke den, der udvikler sig til en Steelix, tror jeg nok? Jeg ved det ikke helt. Jo, når den udvikler sig, skulle den gerne blive til en Steelix. Det tjekker jeg lige på internettet. Nej, det tjekker jeg bare bagefter. Så kan jeg sige det. Og bare lige sådan, I ved, at den skader totalt meget. Det er også noget ret. Det er en hård type. Jamen heldigvis så bruger jeg min bjørn, som nu kan heale sig op. Ja, men den skal du gøre sådan ved at dø. Jo, det er den der Onyx. Det skader nærmest ikke noget på den. Hvis det bliver til en Steelix, så har jeg nok sådan en næste år. Så har jeg nok sådan en Steelix næste gang. Jeg kan bare stå og nakke den. Den skader måske 10% liv på mig. Wow, der var lige en eller anden. Han. Ja, det er der rigtig mange, der køber. Nå, der er en af de der elefanter, så tror jeg lige, at jeg nakker hurtigt. Hvis jeg kan. Nej, det kunne jeg så i hvert fald ikke med ham. Jeg tror, jeg bruger en Great Ball på den. Waterpulse, det skulle jeg bare have brugt fra starten af. Nej, det mener den ikke. Så bruger jeg en Ultra Ball på den. Jeg var lidt spore, så køber jeg, så healer jeg lige for lige hele min Pokémon. Og der er en af de nemmeste at dræbe. Nå, der gik vi ned, så nu... Ja, nu må jeg snakke selv. Det er så ret fedt. Det er så ret nederen. Men så snart jeg lige kommer ind igen, så...
Prøv at se, hvilken det gik fedt. Ja, jeg røg ud. Sebastian. Nå, så okay, jeg skal se, hvad serveren hedder også, hvis I kan høre det efter, hvis jeg glemte at sige det. Det var faktisk det, der er vigtigt. Fik du den? Jeg er min ultrapol. Nice. Men ja, det her det kommer til at være en serie, men ikke med Sebastian, ham der har kanalen, som det er bare mig og Bunde, som jeg kalder ham. Men nu må jeg gerne kalde mig Sebastian, fordi det er nemlig. Ja. Så jeg er lidt tip her til dig. Skal også dig til... Nå. TPS. Lige om lidt, så TP'er jeg da også til dig, fordi... Prøv at se, den her, hvis du gerne vil have den, hvis I gerne vil have den her, så skal I udvikle den her, og så skal I få udviklet den, og så skal I bytte med den der. Så skal I bytte dens udvikling der, så får I den her. Johannes, lige om lidt, så TP'er jeg til dig, fordi jeg skal bare lige opgradere min Pokémon. Der er endnu en. Og Pokémons, de er rigtig vigtige at have herinde. Det er ret vigtigt. Og er det en, jeg ikke kæmper mod ham der? Ej, det jeg har, det er fordi man kan jo kun kæmpe mod én hver dag. Okay, skal jeg lige sige dig, hvad for et level den var i, Johannes? Hvad for en? Den der... Jeg vil lidt level, var den i min job. Den var i level 40. Nice. Ja. Hvordan ser man egentlig, hvornår den udvikler sig? Det ved jeg ikke, det har jeg bare søgt på internettet. Wow, det er virkelig mørkt, det synes jeg også selv. Det beklager jeg virkelig meget. Jeg kan lige prøve at skrue lidt op på lysstyrken her. Jeg er stadig glad for at kunne have alt det her, som vi har på os. Seriøst, Johannes, jeg har kun 3 Pokéballs på mig. Seriøst? Ja, jeg har ikke flere. Ja, det er bare... Nej, den var ret lille igen. Så det er sådan en bjørn, vi har begge to. Jeg har bare 47, det har han også. Nej, jeg har 48 Nice. I kan også finde de her skilte rundt omkring, så får I nogle ting. Vi fik sådan stone her. Ja, som vi kan sælge for 300, men det skal jeg nok ikke, fordi... Vi tror, det er den. Jeg kan ikke helt huske, om det er den, man får Zapdos med. Og det er legendary. Ja, det tror jeg godt, du der er en mere hernede. Jeg tjekker... Nej. Det tror jeg også bare bliver den her video lige om lidt, for det skal bare være sådan nogle små episoder, hvor vi også sidder og chiller lidt. Så jeg vil sige farvel igen. Jeg skal lige sende dig. Og så ses vi. Farvel. Yes.